skal vi snakke om okklusionstræning eller blood flow restriction træning, som det også bliver kaldet. Til daglig kalder vi det dog bare BFR. Som navnet hentyder til, så udføres BFR ved, at man begrænser blodtilførslen til musklerne, mens man træner med dem. Når det bliver gjort på den rigtige måde, er det en fuldstændig sikker og meget potent træningsmetode. Det kan bruges både i forbindelse med et genoptræningsforløb, men også i forbindelse med din vanlige styrketræning. I praksis er BFR relativt simpelt. Man sætter en oppustelig manchet på den region, man har tænkt sig at træne med, puster den op til det ønskede tryk, og så er det ellers bare at komme i gang. En af de største fordele ved BFR er, at man typisk træner med mange gentagelser, men kun ca. 20% af en af dem. Det betyder, at vægtbelastningen på muskulaturen er relativt lav, og det gør træningsformen ideel til genoptræning efter f.eks. operationer eller akutte muskelskader, eller f.eks. tidligt i et genoptræningsforløb. Hvis du er interesseret i at høre mere om BFR, eller har brug for en sportsfysioterapeut og har lyst til at starte et forløb hos mig, så finder du alle de oplysninger, du har brug for i beskrivelsen under videoen. I næste afsnit i serien skal vi snakke om laserterapi. Vi ses.